Hej alle sammen. I dagens video vil vi pakke Holosun 507 Competition ud og give jer en hurtig oversigt sammen med nogle grundlæggende brugstips. Så lad os komme i gang. Når du åbner æsken, vil du se et tyndt lag skum, et garantikort og en brugermanual, som du alligevel ikke vil læse. Der er også en poleringsklud og noget silikal. Spis venligst ikke nogen af dem. Og nu til det gode. Der er et justerings- og monteringsværktøj, et par skruer og selve optikken. Aluminiumsbeholderen med det store vindue er virkelig flot at se. 507 Competition bruger industriens standard footprints, som bare er Triticon RMR. Men en af de fremtrædende funktioner er multiretikelsystemet. Du kan skifte mellem 1-2 MOA-punkt, en række cirkler og kombinationen af begge. Denne model inkluderer også Shake Awake-teknologien, som forlænger batterilevetiden ved at deaktivere led, når den ikke er i brug. Hvis din optik er i dvaletilstand, og du tager dit våben op, er optikken straks klar til handling. Med hensyn til batteriet vil jeg foreslå, at du får et nyt med det samme, da det medfølgende CR1632 batteri muligvis er drænet direkte fra æsken. Så gå ikke i panik, hvis du åbner æsken, og dit røde punkt ikke tænder. Prøv først et nyt batteri, så kan du gå i panik. For at tænde optikken kan du trykke på en af knapperne på siden. For at slukke den skal du trykke på begge knapper samtidigt. For at undgå utilsigtede ændringer af indstillingerne kan du låse indstillingerne ved at holde plusknappen nede i 3 sekunder. Som jeg sagde, kan du ændre intensiteten af leden ved kort at trykke på plus- eller minusknapperne. For at ændre dit sigtepunkt skal du holde minusknappen nede i 3 sekunder. For at justere vind og elevation skal du bruge disse 2 tårne. Et klik svarer til en MOA. Det var alt for i dag. Ha en god dag.